I vådområderne på Amager Fælled findes et af de bedst trivende og mest indholdsmæssigt imponerende økosystemer i Danmark. Amager Fælled er især velkendt for sit fugleliv og benyttes ofte af fritidsfuglekiggere. Udover fuglene lever hundredvis af forskellige dyrearter her side om side med og af hinanden. En hanedderkop banker på hundens hule, så der er mindre chance for at blive spist, når han parser med hende. Hvad få ved er, at der skjult i bunden af det her terræn og i overfladen af de mere svært tilgængelige vandhuller, eksisterer en enorm befolkning af reptilverdenens helt unikke kunstværker. Slanger, og mere specifikt danske snoge eller Natrix natrix, trives i enorme antal ved søerne og vandhullerne. De er en semi-akvarisk art, hvilket betyder, at de bruger en stor del af deres liv i og omkring vand, ligesom for eksempel anakondaen, hvor de med deres adræthed, lugtesans og effektiv syn bruger deres dag på jagt efter det næste bytte. De findes i størrelser fra 15 cm til 1,5 meter, hvilket gør dem til Danmarks største krybdyr. De kan svømme lange distancer og holde vejret over 10 minutter, mens de jager under overfladen. Deres største naturlige fjende er næstefter hensynsløse politikere i Københavns Kommune, hejren. For snogene er der oftest grønt frø og latterfrø på menuen, og de nye snoge udklækkes lige i tide til at spise sig mætte i haletusser. Snoge er slanger fra familien Colubridae, som er slanke, aktive og højt intelligente jægere, som fanger deres bytte med hundredvis af indadvendte tænder og sluger det i et stykke, for det meste levende. De får deres kropsvarme fra solen, som er altafgørende for deres fordøjelse og stofskifte. Et stofskifte, som er højere end det i for eksempel pytoner og boaer, hvilket gør snogene hurtigere og mere energiske, men som også betyder, at de skal spise oftere. Derfor afsøger de på solrige dage store områder efter føde. De er ekstremt menneskesky og tit svære at få øje på, men hvis man giver sig tid til at falde i ét med deres omgivelser, kan man opdage, hvor nysgerrige de i virkeligheden er.